Hej, jeg hedder Nicolas, og jeg er interesseret i det stillingsopslag, I har lavet, der hedder Studentermedhjælper til naturbeskyttelse. Jeg er geografi- og geoinformatikstuderende på Københavns Universitet, hvor jeg er halvvejs på kandidaten med naturgeografi. Og lige nu der er på feltkursus i Nepal, så hvis der lige er lidt scooterstøj og naturlarm i baggrunden, så må I meget undskylde, men jeg har ikke rigtig mulighed for at sidde andre steder end her, hvor jeg sidder lige nu. Feltkurset, jeg er på lige nu, det afsluttes her i starten af april. Og derefter er jeg kun halvtidsstuderende indtil sommerferien, og har selvfølgelig sommerferie derefter. Og jeg har derfor 3 dage om ugen ledig lige nu til at lave noget andet end at studere. Min plan er at påbegynde mit speciale her i starten af september efter sommerferien. Og hvis alt går efter planen, så skulle jeg gerne være færdig med det her speciale til påske næste år. Derfor passer den stilling, I har slået op, helt eminent med min situation lige nu, hvor at jeg kun er på halvtid her i foråret og har ekstra tid til at arbejde de 15 timer, som stillingsopslaget det, er sat til. Jeg har de seneste par år arbejdet i en energivirksomhed, der hedder European Energy, og her arbejder jeg sådan set stadig. Men eftersom der ikke er så meget at lave i den lige nu, har jeg kun mulighed for at arbejde der 1 dag om ugen, og kunne derfor godt tænke mig at finde noget andet ved siden af. I den her virksomhed der har jeg primært hjulpet projektlederne med at lave kortmateriale og GIS-analyser af forskellige områder, hvor der kan stilles solcelleparker og vindmøller op. Og mine opgaver har stået i at forstå planlov og naturbeskyttelseslovgivning omkring disse ting, og så simpelthen kigge, om der har været naturfredninger, eller om der har ligget en kabelkorridor der, eller om der er nogle forskellige kommunale bindinger eller andet. Derudover har jeg hjulpet med en række andre ad hoc opgaver for hvem der nu lige har haft brug for hjælp, og det har primært været i GIS. Jeg har lavet kortmateriale til borgermøder og rådgivere og virksomhedens andre afdelinger. Derudover har jeg også arbejdet som gymnasielærer i 1 år som deltidsmedarbejder. Her har jeg haft fast en 1. og en 2G-klasse, som jeg har ført igennem året fra start til slut og haft op til eksamen. Jeg har virkelig godt kunne lide begge jobs. Jeg synes, det kan være lidt hårdt at sidde på kontoret en hel dag, men så jeg kunne virkelig godt tænke mig at kombinere de her teknologiske redskaber med formidling og feltarbejde og nogle lidt mere praktiske opgaver. Og det virker som om det er lidt af det, I søger, en der kan noget GIS, men også gerne vil ud og snakke med nogle folk og ud i naturen og sådan noget. Og det er jeg virkelig interesseret i. Ja, af andre ting, så kan jeg sige, at jeg har været på højskole, så har jeg været på udvekslingsophold, jeg har været på noget sprogkursus i udlandet, og lige nu der er jeg på feltkursus her i Nepal, så jeg nyder virkelig at rejse, jeg nyder at snakke med andre mennesker, jeg nyder at lære af verden omkring mig, og de ting sætter jeg virkelig meget pris på. Og så håber jeg egentlig bare, at I vil invitere mig til en samtale, så vi kan have en uddybende snak om, hvad det er, I søger, og hvad jeg kan tilbyde. Så hej hej!